Kvindens kønshormonsregulering. Kvindens kønshormonsregulering er en afbalanceret proces, der spiller en central rolle i hendes reproduktive, sundhed og generelle velbefindende. De to primære kønshormoner er østrogen og progesteron, der reguleres af hypotalamus og hypofysen. Hypotalamus, det er processen, der sker i en del af hjernen, som der opfanger signaler fra kroppen. Når niveauet af progesteron og østrogen i blodet falder, så udløses en frigivelse af det frigivende hormon GnRH fra hypotalamus. Hypofysen, det er når GnRH rejser via blodbanen til hypofysen, som er en lille kirtel i kernen, der producerer hormoner. Der reguleres æggestokkene. I hypofysen stimulerer GnRH i frigivelsen af to hormoner. Follikestimulerede hormoner FSH og det luteinerede hormon LSH. I æggestokken der er der ligesom de her FSH og LSH, som når æggestokkene, som får æggestokkene til at stimulere i forskellige processer. Og så er der ligesom den her feedback-mekanisme, som sker i de her baner fra hjernen til livmoderen. Hvor at når østrogen og progesteronindholdet stiger i blodet som følgende af follikelmodning, sender de en tilbagekoblende signaler til hypotalamus og hypofysen for at bestemme frigivelsen af det her GnRH, FSH og LH. Det er kendt som negativ feedback. Og så har vi ligesom de her grafer, der fortæller noget om FSH-indholdet i hormonerne og LH-indholdet, hvor at man så her kan se, hvad der sker efterfølgende i de her forskellige stadier af ægløsningen, hvor at der bliver tilført, så kan du se her på graferne, at østrogen og progesteron ligesom falder. Først så har vi rigtig meget østrogen, som er den her linje, og så har vi progesteron, som stille og roligt efter ægløsningen ligesom stiger og faktisk topper den her østrogenindhold. Og så har vi livmoder og slimhinden hernede, hvor det er de forskellige dage i en menstruationscyklus, hvor at her der topper den ligesom, hvor vi har meget blod, og så stille og roligt, mindre blod, mere blod, og så helt her, hvor den topper, så er der mest blod, og så aftager den stille og roligt igen. Det var alt for den kvindelige kønshormonsregulering. Og nu er vi over i manden, hvordan det fungerer med kønshormoner hos ham. Det der sker, det her oppe i hjernet, i centrale nervesystem. Det der sker, det er, at det producerer noget GnHR, som det her det er stadig hjernen, det er ikke nosser, som så går ud og producerer det her FSH, som går ned i sertolicellen, hvor at FSH så ind i sertolicellen gør så, der kommer, som der står her, den er testosteronbindende proteiner, og det danner inhibin, og så hjælper det med at få sædcelledannelsen i gang. Det der så sker, det er, at de her lyteceller, Leydig-celler, de får noget LH, også fra hjernen af, som der det her stof aktiverer produktionen af LH
i hypofyseforlappen. Og så nede i Leydig-cellen producerer det så testosteron, som er herinde i Sertoli-cellen. Og så er det der, hvor det foregår, at testosteronen bliver bundet af de her testosteronproteiner. Og så testosteronen går så op i hypotalamus, og så der sker det, at den så igen beder hjernen om at producere det her GNHR, som så får hele det her til at ske igen. Det der så sker her, det er, at når testosteronen så prøver at komme ind i hypofyse-lappen, så kommer der negativ feedback, som gør, at det skruer ned for produktionen af LH og FSH. Det der sker, når det er, at testosteronen kommer op i hjernen, så kommer det til at være kønsrelateret adfærd hos mænd, som gør, at vi for eksempel vi har lyst til sex eller nogle andre ting. Så det hele hænger sammen med, at vi skal ud med vores sædceller, så vi kan formere os. Det var så det, jeg snakkede om før, med de her, der går ind til det her testosteron, som så binder sig til de her testosteronproteiner her i stamcellerne, til at hjælpe med det her sædcelledannelse. Det var alt for denne gang. Ja. Mange tak, og tak fordi du måtte præsentere kort om, hvordan det fungerer.